popcorn. Høje pind. I dag skal vi finde ud af, hvordan vores øjne fungerer. Lidt snasket. Vi skal møde Idun, der er kommet til skade med sit knæ. Oh. Og så skal Emil laves til et skelet. Smerte, det er altså også noget, der er forskelligt, hvordan vi opfatter fra person til person. For eksempel så har vi Terkel her. Terkel er rødhåret. The fuck you just say to me, bitch? Og jeg gjorde klar til et lille forsøg, hvor vi skal se på, hvordan Emil han registrerer smerte. Killing time. Lad os se. Jeg skal stikke sværdet i kor, men først må jeg gøre ham bevidstløs, så han ikke kan flygte. Han sagde, han havde en svag side, men hvilken var det? Hvad er din svageste side? Det er nok venstre. Yesterday, you said tomorrow, so just do it! Sideways for attention, long ways for results. Ja, her får du kom så, dreng. Så giver vi den gas. Sagde Mads som den sidste. Emils limi. Emils limi. Nu skal de fange mig, den virkelige Pokémon. Ja, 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 Pikachu! Ja, kom så, kom så, kom så! Ja, ja, ja! Vi er tilbage i virkeligheden. Reality, oh, there goes gravity, oh, there goes gravity, choke, he's so mad, but he won't give up, daddy, he knows, he won't have it, he knows, his own back's in his ropes, it don't matter,